jeg vil præsentere de ingredienser, der står her på bordet, fordi det er alt sammen ting eller varer, produkter, man har haft i vikingetiden. Nu er vi altså i 2013, så derfor ser det lidt anderledes ud. Men jeg har prøvet på at finde det frem, som man med rimelig sikkerhed ved, de har haft. Det er forår. De her æbler her er for fine og for nye, men man har haft gemme æbler, enten vilde æbler eller andre. Formentlig mest vilde æbler, som man samler ind. Om efteråret, ligesom man har samlet det her ind, som jo er hasselnødderne. De kan holde over rundt, hvis man sørger for, at der ikke går mus i dem. Det er ret vigtigt. Man gemmer det godt. Så har man tørret i efteråret forskellige former for frugter. Det her, det er kirsebær og tranebær og blåbær. Men man har haft alt muligt andet. Man har fundet virkelig, virkelig mange forskellige slags frugter. Men man har ikke lavet syltetøj eller gelé af det, som er noget af det, vi gør i dag, når man snakker om at gemme frugter. En anden måde at gemme på, det er selvfølgelig at ryge. Her er to nydelige røget sild. Man har haft røget alting. Man har røget sild, man har røget andre slags fisk. Man har også røget sit kød. Man har røget sit skinkekød. I dag, det jeg skal lave i dag, det er alt sammen fersk kød. Men man har også kunne gemme det ved at ryge det og ved at salte det. Og når vi snakker om salt, så er her to slags salt. Man har enten haft sydsalt, som er sådan noget som det her, det er flagesalt. Eller man har haft bjergsalt. Bjergsalt, det bliver brudt i store horste nede i den anden Tyskland. Alle de byer i Tyskland, der hedder noget med Halle eller Hallstatt. Det er byer, hvor der i nærheden har været saltminer. Og det er miner. Og det har gjort de steder og byer umådelig rige. Det er der, hvor det er noget af den største rigdom ligger, også når man snakker arkeologi. De store jernalderfund, de ligger nede omkring Hallstatt blandt andet. Så er der noget her, som er meget eksotisk, og som man muligvis har haft, fordi man har haft det længere sydpå. Men det har været for de virkelig, virkelig, virkelig rige. Det er peber. Og det her, det er telecherrypeber, det er fra Indien, så det er nok lige en tand for langt væk. Men peber har man haft. En anden måde at gemme på, når man gemmer kød, det er pølser. Sådan en god saltet og røget pølse som dem her, de holder længe. Det gør også, når du slagter, at du så ikke skal spise det hele på én gang. Men hvis du hakker det og putter det i tarm, så kan du gemme det i lang, lang tid. Det er også en god ting, hvis du skal ud og rejse på langfart. Man har gået ud og samlet svampe. Nu er vi i 2013, derfor kan jeg gå ned i butikken og købe champignoner, som bliver dyrket af en gartner. Dengang har man samlet alt, hvad der hedder svampe, på alle mulige måder. Men der er også en anden slags. Og det har man haft. Det er tørrede svampe. Tørrede svampe har været noget af det, der garanteret har været brugt. For det er jo nemt om efteråret at gå ud og samle svampe, og så tørre den. Så det har man haft. Nu er vi i foråret, vi er i april måned. Og der begynder de grønne skud at komme. Og alt hvad der hedder grønt, det hedder kål. Når man kommer længere op i tiden til at snakke, og begynder at snakke kristendom og påske, så har man lavet nikålsuppe til påske. Og ni slags kål, det er ni slags grønt. Og det har man altså også gjort dengang. Man har gået ud og samlet skvallerkål blandt andet. Man har samlet ramsløg. Man har samlet brændenælder. Både for brændenælder og skvallerkål, så gælder det, at det handler om, at det skal være de små skud. Hvis det bliver ret meget større, så bliver det altså noget forfærdeligt bitterstads. Det kan man ikke bruge til noget. Men lige nu kan man gøre sin havenabo meget, meget glad ved at gå ud og spise sin skvallerkål. Og det kommer frem nu. De har dyrket forskellige former for korn. Ru selvfølgelig har der været dyrket med meget af. Byg. Både til øl, og øl er jo altid godt, og der er byg. Du kan altså også bruge byg til for eksempel tilbehør til mad, til koge eller til grød. Endelig har de haft masser af køer. Du har haft sødmælk, og når du skummer sødmælken og lader den stå længe nok, så får du piskefløde, som du kan bruge til smør. Og når du har smør, hvis du syrer din piskefløde, så får du kernemælk ud af det. Og kernemælk kan man bruge til mange ting. Man kan bruge det, hvis man vil lave noget tykmælk. Man kan bruge det, hvis man vil lave en slags friskost eller rygeost. Endelig har de også brugt deres mælk
til at lave rigtig ost med osteløbe. Osteløbe får man fra kalvemaver. Det er svært, og det skal man øve sig på, men det kan altså godt lade sig gøre. Også at gøre det selv. Altså, både frisk ost og almindelig ost, fast ost, det er altså måde at gemme på, ligesom man snakker om røget sild eller pølser. Fordi man skal huske på, at det handler om, at man skal kunne gemme maden, og man skal kunne passe på den længe. Nu arbejder jeg mest med bundemad. Det er noget, det jeg har arbejdet ret meget med. Og der er det, går jeg igen og igen, at kødet skal saltes eller røges, medmindre du lige skal have det med det samme, fordi ellers så holder det sig simpelthen ikke. Og du spiser ikke ret meget kød, det tvivler jeg også på, man har gjort dengang. Og det meste af det kød, du spiser, er ikke fersk. Men i dag så spiser vi fersk kød. Altså noget af det, man har haft, det er blandt andet skinken. Den kan saltes og ryges, men den kan altså også spises som en flæskesteg. Det er i virkeligheden, hvis vi går 150 år tilbage, det er den rigtige flæskesteg, det er skinken. Så er der skank. Der kan sige, jeg ved, at man i hvert fald i jernalderens grave har fundet ben fra skinken, og muligvis også ben fra skanken, fordi det har været noget af det, man har haft med i graven som mad til den rejsen. Og nu snakker jeg jo hedenskab, kristendom, så holder man ligesom op med at ofre til dem, der skal give folk med mad med på rejsen. Så har jeg også her et godt stykke flæsk. Og det er faktisk let saltet. Og revsben. Det er selvfølgelig kun en lille del af det. Man har også spist indmaden. Det jeg har her, det er hjerter, svinehjerter. Det spiser vi ikke ret meget i dag, og der er mange, der siger, hvad er til det, men svinehjerter er en meget, meget fin spise. Vi fylder dem med persille, og det kan jeg så sige med det samme, at persille har man ikke haft dengang. Men man kan jo også bare skære dem op, brune dem, og så stege, og så putte noget timian med. Det smager også godt. De kræver noget krydderi, for det er sådan noget færdsdags. Men ellers så smager det fint. Alt det mad, man har spist dengang, der skal man lige huske. Vi er så vant til, at vi spiser med kniv og gaffel og ske. Og vi spiser sovs og kartofler. Vi skærer kødet ud og stikker gaffelen i og stikker den i munden. Gaffelen eksisterer ikke. Så meget af det mad, man har spist, har man altså spist med kniv. Nu er det her altså ikke en vikingetidskniv, det er faktisk en middelalderkniv. Men i princippet er det det samme, man har gjort. Man har skåret kødet ud, man har stukket i det, og så har man puttet det i munden, og så har man spist tilbehøret sovsen med en ske, man har haft. Så hvis man har været korrekt, så lægger man altså ved sin tallerken kun en ske og en kniv. Det er der ikke så mange, der gør i dag. Men det betyder altså også, at meget af det mad, man spiser, er lidt suppeagtigt og lidt flydende.